Mange af os har sikkert været til festivaler, eller i det mindste hørt om det. Men hvem har hørt om en togfestival? Det er i hvert fald noget nyt, som Varde Kommune arrangerede den 23. august 2025 i forbindelse med 150 års jubilæet for dele af den vestjyske længdebane. Togfestivalen blev afholdt i Varde, hvor der blandt andet var udstillet forskelligt materiel på sidesporene fra både Danmarks Jernbanemuseum og Veterantog Vest. På selve stationen var der lagt op til tegnestue for børn, foredrag om jernbanens betydning fra Varde og omegn, og på banegårdspladsen var der mulighed for at få mad og drikke og nyde lidt musik fra teltet, eller da Varde Garden kom forbi. Ingen togfestival uden veterantog. Der var dog det lille men, at den vestjyske længdebane nu har ERTMS som signalsystem, og indtil videre er der ingen veterantogsklubber, der kan køre på det. Derfor var man kreativ og tænkte ud af boksen, og lånte Midtjyske Jernbaners MX26, som har ETCS installeret. Den blev brugt som trækkraft til veterantoget, som kørte mellem Varde og Ølgod, med vogne fra Danmarks Jernbanemuseum. Desværre må Midtjyske Jernbaners MX26, også kaldet tørfisken, ikke trække vogne med passagerer ombord, og derfor kørte veterantoget udelukkende for fotografernes skyld. Og det må man sige også er okay, da dette er jo et sjældent syn. Togfestivalen er som sagt for 150 års jubilæet for strækningen mellem Holstebro og Ringkøbing, som åbnede den 31. marts 1875, og mellem Ringkøbing og Varde, som åbnede den 8. august 1875. Strækningen til Esbjerg åbnede faktisk året før, nemlig den 3. oktober 1874, og dermed er den del et år ældre end resten af strækningen. Banen har været kørt af forskellige operatører, og indtil 2003 var det DSB. Da jernbanerne i Vestjylland blev sat i udbud, vandt Arriva kørslen på den vestjyske længdebane. Det er i dag Go Collective, som jo ikke har det bedste image efter konstante aflysninger og mangel på køreklar materiel.
Ingen togfestival uden damp. Det klarede Danmarks Jernbanemuseum med deres K563, som jo heller ikke kan køre på ERTMS. Derfor blev den trykket ud til Varde Vest på en sporspærring, og kunne derfor køre på Vestbanen til Nørre Nebel. Vent. Nu kan det lyde som om, at toget kørte på strækningen mellem Roskilde og Korsør på Sjælland, som også kaldes for Vestbanen. Men strækningen mellem Varde og Nørre Nebel, som er fra 1903, kaldes også for Vestbanen. Selskabet Vestbanen AS eksisterer stadig, men hører under Sydtrafik. Driften blev overtaget af Arriva i 2002, som jo i dag hedder Go Collective. Vestbanen har en del ubevogtede overkørsler, og allerede 3 dage efter togfestivalen skete der faktisk et uheld på en af overkørslerne. Heldigvis har Banedanmark været i gang med at opgradere en del af overkørslerne på denne strækning siden 2024 og er færdige til næste år. Afslutningen på togfestivalen blev ud over musik og fest i byen, også med en solnedgangstur. På turen, som var udsolgt, blev der serveret mad ombord, og læg mærke til udflugtsvognen, som også var med, der jo som bekendt havde en stor rolle i filmen Olsenbanden på sporet.
Med solnedgangsturen her siger jeg tak fordi I så med, og vi ses snart igen.